modellen med håndtag. Klemmer håndtaget sammen. Udløseren sættes fast sådan. Forsigtigt fælden ned. Den må helst ikke være alt for genstridig at få ned, så er man nødt til at lave sit hul større. Så tager vi en spand. Sætter over. Tager lidt overskydende jord fra et skud, så at der ikke kommer lys ind, så muldvarpen ikke opdager, at der er noget galt. Og så er det som altid med fælder, bare vente og se, om ikke muldvarpen den går i den.